Hej, det er Sneglefar fra Dakkepadden. I dag skal jeg prøve en challenge, som jeg nok ikke har set frem til, men nu må vi se, hvordan det går. Det er Chili Claus Chili Roulette. Der er chokoladekugler med lakrids og chili, og de har i hans register har de vindstyrke nummer 6 eller 15, og 15 er det højeste. Så nu må vi se, hvornår jeg sidder på en, der virkelig brænder. Jeg har et glas mælk, hvis jeg har brug for det, og jeg har sørget for noget citronsaft. Så nu må vi se, om der står ild ud af munden på mig eller hvad. Jamen, jeg har lagt 10 af de her kugler frem, og så må jeg jo bare smage dem ind, til vi ser, hvad der sker. Lad os starte med den første. Dejlig, hård, fin chokoladeskal med en lakridsstykke indeni. Jeg kan mærke, at chilien sådan arbejder lidt. Lad os lige få den varmet munden op indtil videre. Der går altid noget tid med chili, før det sådan slår igennem. Så, men lige nu synes jeg, at den første kugle i det her roulette-spil her, den er meget mild. Og det passer meget godt med, hvis det er en styrke 6. Den er sådan middel, og der kan alle være med. Jamen, lad os tage en mere og se, om jeg er heldig i godsøjen og få den rigtig stærke. Det var jo ligesom en del af challengen. Det håber jeg faktisk, så. Ja, og jeg tror faktisk, jeg har været heldig at få en af de stærke. Jeg kan mærke, at chilien kommer hurtigere den her gang. Den sådan ruller mere gennem tungen, som jeg oplevede før. Ja, den vokser i svælget. Den er på vej til at blive rigtig god, og du kan høre på min stemme, den begynder lidt hoste. Oh ja, det her, det er helt sikkert 15'eren, der er på vej, kan jeg mærke. Ja, det er ikke engang løgn, der kommer sveden på panden allerede, så. Men jeg kan faktisk godt lide Chili Claus og hans produkter. Jeg synes, det er vanvittigt spændende. Og jeg kan lide den måde, han blander chili ind i chips og vinkommer og chokolade. Og han også tørrer chili, og man kan købe hans tørre chili til madlavning og så videre. Åh nej, den river godt, den her. Den udvikler sig langsomt til en 15'er, det er helt sikkert. Jeg kan mærke, jo, den er der. Den prikker på tungen, den ruller igennem svælget, som tidligere sagt, og ja, den er vild. Jeg tror lige, jeg tager lidt papir her. Ja. Åh nej, nu kom den igen. Jo, det var helt klart en 15'er. Det var så mit held i, at jeg var allerede nummer 2, jeg ramte, men kunne jeg se, at jeg skulle spise 10 kugler, inden jeg nåede en, der var rigtig stærk. Det der, den prikker i hvert fald rigtig godt. Men smagen er der, man kan godt, altså, den er virkelig lækker faktisk. Det er ikke en dårlig oplevelse, det var en vild skråstreg ekstrem oplevelse. Ja, jeg tror lige, jeg kan jo godt tage en mere, bare for sjov skyld. Så hvis jeg har 2 stærke, så bliver det rigtig sjovt. Men det er jo det med chili. Man ved aldrig rigtigt, før man har tykket lidt på det, hvordan det udvikler sig. Nej. Den tredje kugle, den tror jeg er som den første. Den er ikke så stærk. Vi tager lige nummer 4. Nummer 4 kugle, så ser vi, hvordan det går. Det var også
vindstyrke 6. Så konklusionen på 4 kugler er 3 på 6 og 1 på 15. Så men jeg tager lige et glas mælk og slukker branden i halsen. Ja, det lagde den forventede dæmper. Har jeg brug for citronen af? Det har jeg faktisk ikke, men jeg vil sige, prøv chili-klapses chili-rouletter, hvis I har lyst til det. Det er en spændende oplevelse.